Hey, og velkommen til den her video, hvor jeg vil fortælle dig omkring, hvordan din virksomhed kan få 50-100.000 kroner i statsstøtte. I denne video så vil jeg ultrakort præsentere lidt omkring mig, omkring gennemgangen af SMV-tilskud og processen omkring, hvordan du faktisk kan få det. Den her video den er til dig, som der har minimum 2 ansatte. Dig, der ønsker gratis støtte af staten. Dig, som der ønsker en nem og hurtig måde at kunne få pengene på, uden at bruge for mange timer og have for meget teknisk viden omkring det her. Og dig, som der ønsker at digitalisere din virksomhed ved f.eks. digital markedsføring for at øge din omsætning, eller dig, som der ønsker at reducere dine omkostninger ved at gøre data til en integreret del af din virksomhed, der ønsker at optimere dine processer i din virksomhed. Jeg har blandt andet hjulpet de her virksomheder med enten at sælge services til dem, eller arbejde for dem, eller hjælpe dem med at få et SMV-tilskud. Jeg har over 1.500 følgere på LinkedIn og har over 500 forbindelser. Yderligere så har jeg studeret på 3 universiteter på 3 forskellige kontinenter, hvilket har gjort, at jeg har fået rigtig meget international erfaring. Hvad er det helt præcis SMV Digital er, spørger du nok. SMV Digital er støttet af Digitaliseringsstyrelsen og Erhvervshusene. De blev etableret i 2018, og mellem 2018 og 2022 så har de økonomisk støttet knap 6.000 virksomheder. Deres formål er at styrke den danske konkurrenceevne, at gøre os mere konkurrencedygtige over for andre lande og andre kontinenter, såsom Amerika, Afrika og Asien. Det du kan bruge det til, det er at digitalisere din marketing, eller automatisere manuelle arbejdsprocesser. Du kan få en rådgiver som mig til at afklare processen, til at finde ud af, hvad den rette løsning er til dig, og få hjælp under implementeringen. Og hvorfor er det helt præcis, jeg hjælper med det her? Det er fordi, jeg er en godkendt SMV-rådgiver. Du kan finde min virksomhed og mig inde på SMV Digitals hjemmeside. Hvis du går ind under Søg rådgiver og søger på mit navn eller Easy Solutions, så finder du vores hjemmeside også, smvkonsulenter.dk. Hvad er det helt præcis, jeg tilbyder gratis for at positionere mig som din foretrukne samarbejdspartner? Det er, at jeg hjælper dig og din virksomhed med at identificere jeres behov, så vi finder den rette pulje, I kan søge. Jeg hjælper jer med at navigere i hele processen fra A til Z, så I får mest muligt ud af jeres midler. Jeg hjælper jer med at brainstorme, så vi skriver en vinderansøgning, og jeg hjælper dig med at sikre digital vækst. Fordi, undskyld mit franske, jeg er ikke som de andre rådgivere, som der bare giver dig en rapport, som du kan tørre røv i. Men jeg giver dig faktisk muligheden for at tage hånd om din virksomheds vækst og skalere din virksomhed. Hvad får jeg ud af det her? Du får en voucher, og det her voucher kan du bruge hos mig. Det her voucher er mellem 50 til 100.000 kroner. Til gengæld så giver jeg dig al min viden, al min erfaring, og jeg skaber nogle resultater for dig. Her er der en tidslinje over åbne puljer i 2024. Lad os sige, at man søger det her tilskud den 29. januar 2024 på 50.000 kroner. Efter man søger, så går der 4 til 6 uger, før man har fået et tilsagn. Efter man har fået tilsagnet, kan man igangsætte projektet. Projektet forløber måske en måned. Efterfølgende så kan man afslutte projektet og sende sin faktura og sin bilag ind til SMV Digital. Hvis det er et dansk tilskud, så går der 3 uger, så får man penge tilbage af staten. Hvis det er et EU-tilskud, så kan der gå op til 12 uger. Efterfølgende vil jeg gerne lige pointere, at SMV Digital overfører hele puljens beløb fratrukket moms, efter du har betalt rådgiver. Det vil sige, at du først selv skal betale de 50.000 kroner som en udgift, hvorefter de dækker hele udgiften for dig. Hvad kræver det for, at du kan få det, spørger du dig selv nu. Det kræver mindst 2 årsværk, og hvordan er det, du identificerer, om du opfylder det krav? Det kan du gøre ind på cvr.dk, hvis du skriver din virksomheds CVR ind, og går ind og filtrerer efter antal ansatte, og går ind under årsværk. Og der er ingen omsætningskrav til det her tilskud på 50.000 kroner. Hvorimod det tilskud på 100.000 kroner, det kræver, at du har mindst 3 årsværk
og det kræver, at du har en omsætning på 2 millioner kroner. Hvor lang tid skal du bruge på det her? Først og fremmest skal du bruge 30-60 minutters brainstorming strategisession med mig. Derefter skal du commit dig selv til at være klar på den dato, hvor vi skal indsende ansøgningen. Fordi for at give alle en fair chance, så har SMV Digital valgt at lave et køsystem. Efterfølgende, når vi har fået tilsagnet, så vil der helt klart være nogle workshops, som vi skal indgå i sammen. Hvad skal du gøre for at få det her? Hvis du opfylder kravene, og hvis du er klar til at tage på den her digitale vækstrejse med mig, så skal du booke en strategisession med mig, hvor vi sidder og snakker omkring, hvordan og hvorledes vi kan hjælpe din virksomhed med at få 50.000 til 100.000 kroner til at opnå de resultater, som du ønsker. Tusind tak.